Hvad? Ah! Hvorfor er det altid mig? Hvorfor sker det her aldrig for Barbie? Jeg vil sørge for, at det her bliver den bedste dag i Raquels liv. Jeg skal bare bruge noget klisterbånd, ærtesuppe, gummistøvler og et par kalkunfjer. Hej, verden! Barbie, er det dig? Det kan du tro, Ken. Hvad synes du om mit nye jeg? Jeg vil aldrig lære at forstå de der modedealere. Jeg føler mig lidt svimmel. Barbie? Hej alle sammen. Nej, ingen billeder. Barbie? Hvad er der sket? Er du blevet klippet? Du ved jo, det ikke vokser ud igen. Det er nu engang det, jeg har valgt at tage på. Se hende lige. Har hun mistet sin stilsans? Lige meget. I dag er det mig, der er stjernen. Dit tøj er fantastisk, Raquel. Måske kunne du give mig et par gode moderråd? Mig? Ja, nej, jeg mener, endelig. Hej, Pia. Hvad er der sket med jer to? Vær nu ikke så beskeden, Barbie. Du ved, du har opfundet den her stil, og den har taget hele verden med storm. Rodemode. Se, han er tosset. Se lige her. Giv mig det. Hey, hvad så med det her? Hun kan slet ikke bære den sejl. Det holder ikke. Jeg giver op. Genialt! Det er indbegrebet af en modig og nyskabende stil. Hvor er det sejt, Raquel. Lyset er bedre herover. Jeg kan godt lide det nu. Det er sådan, der gør det, folkens. Se lige her. Rolig, piger. Der er suppe nok til jer alle sammen. Ken? Tag det roligt, Barbie. Det er bare hjernerystelsen, der gør de her drømme. Ken? Det her er ikke en drøm.